uforudsigelig. Det har været fedt. Sjov. Vildeste oplevelser på oplevelser på oplevelser. Mindeværdig. Alle de sindssygt dejlige og glade mennesker, man sådan har mødt på 3 måneder. Det synes jeg har været fuldstændig vanvittigt, hvor mange glade børn og voksne, man bare er stødt ind i og har fået lov til at lege med og lave gymnastik med og vise gymnastik for. Det har virkelig gjort et indtryk på mig. Jeg tror, det langsomt begynder at gå op for en, hvor mange mennesker man egentlig rører. Også flere end dem, der bare møder op til vores shows eller workshops. Vi hører mange gange, at unger er kommet hjem og har fortalt videre, og så er de kommet og mødt op til showet dagen efter. Så det spreder sig som ringe i vandet. Det synes jeg har været mega fedt. I forhold til workshops, så har jeg jo helt sikkert været en sprogbarriere mange steder. Og det har jo gjort, at man har været nødt til at udnytte sin krop til at forklare altså sådan forskellige lege og aktiviteter, og det synes jeg har været en mega fed udfordring. Selvom at altså, det er forskelligt i Taiwan, til Colombia, til Sydkorea, til Emiraterne, så går man oftest derfra med en følelse af, at man har givet noget videre, og man har været med til sådan at gøre nogens dag bedre. Det er mega fedt, synes jeg. Alle de mennesker, der har været at se vores shows, al den energi, man har fået fra dem, har været helt fantastisk og mega overvældende. Man møder folk efter shows, som kommer hen og giver en krammer og kindkys, som man aldrig har set før, og man aldrig kommer til at se igen. Men som man har virkelig kunne sådan bevæge og ja, give et indtryk af noget, som vi gerne vil dele med folk. Det har gjort meget stort indtryk på mig, at man har sådan kunne plante de følelser ved helt fremmede mennesker. Det er fedt at mærke, at man kan fange et publikum på den anden side af jorden, lige så godt som man kan fange et publikum hjemme i Danmark. Det er underligt på mange måder, at vi allerede er halvvejs. Og at det egentlig begynder at tippe sådan mod, at man skal hjem af. Rejsen har været både alle de ting, jeg håbede, den ville være, og forventede, den ville være, men også alt muligt, som jeg ikke havde regnet med, den ville være. Altså lige fra kolde bade til bjergture og paragliding, og fra værtsfamilier med rigtig mange penge til en sportshal i Argentina med køjesenge og dårlige madrasser. Det er sådan, det indfrier både alle ens forventninger, og samtidig så er det sådan en rejse, som man nok alligevel ikke kan forberede sig sådan 100% på.